Hvad siger du? Her i dag, der vil jeg vise, hvordan man laver en meget nem intro. I kan selv finde ud af, hvad for noget musik, der passer til. Men jeg vil bare vise, hvordan man laver en. Men det jeg allerførst skal gøre, som man for det meste altid starter med, det er at man går ind i Render Settings, Output. Så kan I trykke her. Hvis I ikke selv gider gøre det. Så kan I bare trykke Film. Så kan I trykke HD her. Sådan der. Find noget Save. Tryk her. Tryk bare hvor I... Tryk bare her. Her. NG, kom nu. Der. Så skriver jeg bare tutorial. Sådan der. Så tryk igennem. Sådan der. Går I hernede. Og på Mac, som jeg er på, der hedder QuickTime Movie hernede. Bare tag den, I gerne vil have. Og her. Og så trykker I Anti-Aliasing. Tryk her. Best. Still Image. Animation. Sådan der. Så I starter på det. Så det første I gør. Jeg tager en MoGraph. Trykker Mode Text. Trykker I Object. Left til middle. Skriver jeg her. Hvad jeg gerne vil skrive, jeg skriver... Hvad jeg skriver... Danske Designs. Lad os se, hvor stort det bliver. Det bliver for stort. Hvis det I skriver bliver for stort, så kan I bare gøre sådan her. Gå herned og tryk. 150. Der. Så går jeg ind i font. Jeg plejer normalt at bruge den her. Her. Jeg kan ikke rigtig udtale den. Den plejer jeg at bruge. Og så bliver den igen for stor. Så tager vi den bare nedad. Sådan der. Så når jeg gjort det, og tjekker jeg lige over til filen. Så går jeg ind på Mode Text igen. Tryk Caps, Cap, Fill Cap, Cap, Fill Cap. Her. I Radius. Tryk i 3. Radius igen. Tryk i 3. Her var også der Convex i Fillet Type. Trykker I One Step. Sådan så I kan få sådan lidt omrids, kan man sige. Eller omrids. Man får sådan en ekstra kant her, som I kan se. Godt. Så det gør. I laver de farver, I vil have. Jeg har allerede lavet dem. Jeg tager dem lige rigtigt på først. Der. Og der. Ups. Skal ikke to. Skal ikke to sort, hvad snakker jeg om? To rød. Rød. Sådan der. Så kan I godt se. Hov. Nu tænker jeg sikkert ja. Men nu er den jo kun rød. Jeg vil have den skulle være rød og sort. Eller sort og rød. Så det gør, I tjekker den røde, og trykker Selection, så kan I se et. Bum. Sådan der. Så kan I se, når I drejer den her. Der. Så har I fået sådan en sort kant her. Nu kan det godt være, det er fordi baggrunden er sort, men det ændrer vi senere. Sådan her. Så det I gør nu, det er, at I tager og tjekker den her. Eller det er faktisk lidt lige meget. Så bare MoGraph, effekter, random. Undskyld. Og trykker I position, untjekker den. Trykker rotation. Så trykker I her. Der. Lad være med at ændre på nogle af dem der. Trykker bare kontrol, holder I nede. Tjekker den der og den der. Så det I gør nu, det er, I tager den her, flytter tilbage der, tjekker dem lige igen, der, trykker I her, jeg skriver I måske 360, 27 og 180, tjek, så skulle den nemlig gerne, nej vent, så gør I sådan her, trykker her, og lægger den ned, sådan der, og så skulle den gerne rotere. Nå, nej, okay. Der. Det ved jeg så godt, hvorfor det er. Jeg trykker her. Sletter den lige hurtigt. Sådan der. Og det gør. Undskyld for det. Effekter. Random. Sådan der.
Så det I gør, der I lægger den ned. Sådan der. Sådan her. Tager I position. Trykker rotation. Trykker der. Tager den derned. Og her, der skriver I så 360, 27, 180. Så tjekker I dem igen. Der. Så det I gør nu, det er I kigger lige igennem. Skulle gerne rotere, og det gør den simpelthen også. Det var det dejligt. Trykker den her hen, og så trykker I her. Trykker I floor. Så måske lige lidt. Sådan her. Trykker I det igen. Tag background. Ups, forkert. Bare tryk Command C og Command V, og på PC der er det Ctrl V, Ctrl C, Ctrl V. Tryk her, og så kan I bare trykke her, 90 grader, fly, bum, så er det den der, lige ind tilbage, tjekker I lige her, yep, der er plads. Så det I gør, det er at I tager den her, hvis I har allerede lavet en farve til det her også. Tryk her. Det ser sådan her ud. Godt. Okay, bare lige trykke her, hvis det ser lidt dumt ud. Bare tage lidt sådan der. Så ser det sådan her ud. Og så med den sorte. Hvor det går en spektakulær. Sådan der. Sådan der. Så ser det sådan her ud. Og så det I skal til at gøre nu, da I trykker her tilbage og se, så ligger det der. Bum, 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 bum. Så er den færdig. Og det er simpelthen sådan, I laver en intro som nybegynder. Så ja, tak fordi I gør med. Ses.